Jeg skal til Aalborg i dag, fordi jeg skal op og mødes med Gains-professoren, og vi skal træne sammen. Så jeg har lidt travlt lige nu. Jeg skal ud af døren om her inden for 20 minutters tid, fordi jeg skal nå et tog. Så jeg er lige i gang med at lave noget morgenmad. Jeg har lavet en pandekage her, proteinpandekage. Jeg har smidt 2 æg i, en banan, nogle havregryn, og så, så kommer jeg sgu også lige til at tabe et æg. Og der er nok mange, der tænker, hvorfor jeg ikke har lavet nogle YouTube-videoer siden november, hvor jeg egentlig startede op som YouTuber. Og det er mest fordi, der er sket ret mange ting i mit liv siden sidst. Til dem, der ikke ved det, så studerer jeg også ved siden af min coaching, selvom det ikke er specielt meget tid at få brugt på det, men når der kommer en eksamensperiode, så bruger man lige lidt ekstra tid, så det er ikke altid der, man har det største overskud til at lave så mange andre ting. Så var det sådan dagen efter den sidste eksamen, så skulle jeg opereres med næsen, og der er en del, der har spurgt mig, hvorfor jeg er blevet opereret i min næse, det kan jeg lige komme lidt ind på senere hen. Så det tog også lige nogle uger at komme over det. Og kort tid efter det, så var jeg ude at rejse en gang, så har jeg flyttet lejlighed, som man måske skal se, så er det en lidt anden setting end normalt. Og så har jeg været ude at rejse en gang mere, og så har jeg bare skulle bruge lidt tid på at hive mig selv i gang igen med det her YouTube, fordi det er lidt anderledes og lidt mere krævende end det her med at skulle lave et halvt minuts TikTok-video, fordi det er jo klart, der er lidt mere video, man skal se igennem. Lad os lige flippe den her. Ej, ved du hvad? Vi gør sgu lige det her. Oj, den blev god. Prøv lige at se, hvor lækker den ser ud. Det bliver ikke de her små, fine Instagram-pandekager, det bliver bare en stor, fordi det er lige lidt nemmere, når man er lidt presset på tid i dag. Jeg tænker også, at jeg kan lave en hurtig shake her, fordi jeg vil gerne have noget energi inden og under min træning. Så Clearway, kreatin, cirka 5-6-7 gram, det er det, jeg plejer at tage om dagen. Og så noget maltodextrin. Jeg tror ærligt ikke, jeg har smagt proteinpulver, der smager så godt blandet med vand. Der er en del, der har spurgt ind til min næseoperation, og selvom jeg ikke ved det, så blev jeg opereret i næsen i midten af januar, lige efter mine eksamener. Og grunden til det var, at jeg havde i længere tid bøvlet med sådan nærmest kronisk stoppet næse, især i det ene næsebor, som egentlig gjorde tit, at om natten, så kunne det være, at jeg lige pludselig stod op, og så kunne jeg ikke sådan trække vejret gennem næsen, og det er jo sådan lidt noget lort, når man skal sove godt. Og det blev jeg bare så træt af, så det endte jo med, at jeg tog til en hals-øre-næselæge, tror jeg det hedder. Og det er faktisk gratis i Danmark at bestille en tid dertil. Så det gjorde jeg egentlig, og så kunne de godt se, at de næsesprays, jeg fik og så videre, de hjalp sgu ikke rigtig på problemet. Så det egentlig endte med, det var, at de viderestillede mig til en operationslæge, hvor jeg tog en snak med ham, og han kunne egentlig godt se, at ja, den er lidt gal her i forhold til, hvis man gerne vil have bedre gennemtrækning. Så jeg tog en snak med ham, og vi fandt egentlig ud af, at det er nok den bedste løsning, det her med at få en operation. Og ved at snakke med en operationslæge, fandt jeg også lidt ud af, hvad problemet egentlig lå i. Altså grunden til, at jeg kunne trække vejret ordentligt gennem næsen, især når jeg lå ned. Og det er egentlig fordi, at min næseskillevæg, den var skæv, og det er faktisk meget normalt, at man har en skæv næseskillevæg. Jeg tror omkring 75% af alle personer har en skæv næseskillevæg til en vis grad, og så er det så forskelligt, hvorvidt det er et problem for en. Jeg havde også et andet problem, fordi jeg havde også nogle forstørrede næsemuslinger. Så hele operationsforløbet, det var faktisk gratis, fordi jeg blev viderestillet af en øre-næse-halslæge. Det var egentlig ikke selve operationen, der var så slem at komme igennem, fordi man bliver sat i narkose og alt det der. Og det er også en lidt mærkelig følelse, når jeg ikke har prøvet det før. Efter jeg blev opereret, så fik jeg sat nogle silikoneskinner op i næseborene, som egentlig gjorde, at det blokerede fuldstændig for luftvejen. Så det gjorde, at jeg kun kunne trække vejret gennem munden i en uge eller noget lignende det. Det var mildest talt forfærdeligt, det kan jeg ikke anbefale, men 100% det værd. Siden der har jeg slet ikke haft stoppet næse, selvom det er, jeg har været forkølet for eksempel og haft meget snot og så videre. Lige de første 2 uger havde jeg selvfølgelig lidt tilstoppelse i næsen, men efter det, når det begyndte at hele, så har der slet ikke været noget der, og jeg sover meget bedre nu. Så hvis der man bøvler med næsen i forhold til nasal vejrtrækning og så videre, og man gerne vil optimere på det, så tag en snak med en øre-næse-halslæge, fordi det kan helt sikkert hjælpe dig på den lange bane, hvis det er et reelt problem, du har. Jeg mener til, så finde en cykelparkering i Aarhus, ligesom at vinde i lotto. Halløj. Ja, halløj. Goddag. Ja. Den helt gode pre. Okay, nu skal du vise mig rundt. Det er dig, der går her. Vi er Powerhouse Aalborg. Vi skal starte ovenpå. Vi træner opad. Selvom det er aftalt fuldkommen, så har jeg ikke lyst til at træne ben i det. No legs. Ingen legs. Det er fordi, det er dit strong point. Ja, lige præcis. Så det er faktisk bare, vi starter ovenpå. Det er der alle de sjove maskiner. I dag, siden vi er på min hjemmebane, så starter vi faktisk kun med at træne alt det, som jeg har lyst til at træne.
Resten af træningen bliver lige med voiceover her, fordi folk de er ikke så glade for, at man står og fylder for meget og snakker til kameraet, og det er også helt forståeligt. Og så vil jeg også helst undgå at få copyright på den her video. Men i den her træning kørte vi en armfokuseret overkropstræning, hvor vi startede ud med en single arm preacher curl med dumbbells. Og når jeg siger armfokuseret træning, så er det ikke fordi vi smadrer vores arme fuldstændig igennem, men det er bare fordi vi starter ud med arme, hvor det er, vi er mindst muligt fatigued, og derved kan opnå højst mulig rekruttering af motoriske enheder. Og som I kan se her, så kan vi godt lide at konkurrere en lille smule på styrken, når vi træner sammen. Og det er ikke altid, jeg kan være helt med, som I kan se her, fordi jeg er lidt på udebane i det, jeg kører de her øvelser normalt. Men jeg skal nok til ham næste gang, når han kommer til Aarhus. Så vi går over til en single arm pec deck fly. Jeg begynder at anbefale den til en del af gode grunde selvfølgelig, men der er rigtig mange, der ikke kan få den til at fungere ordentligt. Den ene side skal fungere som en støtte eller et anker, så det er, at du kommer til at rykke dig rundt, mens du kører den. Og den anden side kører du selvfølgelig med, altså du laver en flybevægelse ind over her. Så den første ting, der er vigtigt at lægge mærke til her, det er, at jeg ikke kører den modsatte arm for langt tilbage. Fordi hvis jeg bare skal holde mig stabil her, så behøver jeg ikke at køre den her for langt tilbage, fordi det skaber bare for meget stræksensation. Og så snart der begynder at komme stræksensation herover, jamen så nedsætter det rekruttering i den arbejdende side, og det vil vi jo selvfølgelig gerne undgå. Så den her sætter jeg helt frem, og så sætter jeg den her så langt tilbage, som nu passer til min mobilitet. Så det er sådan, hvor jeg gerne kan rykke min arm en lille stykke tilbage her. Når man har styr på setupet, så er det også rimelig nemt at presse sig selv, som I kan se her, uden der er stabilitet bliver et problem. Så synes jeg også lige, at man skal komplimentere gains-professoren over, hvor lean han faktisk er blevet. Det er sat med godt arbejde, og det er lige før, at næsten kunne stå på en bodybuilding scene med den fedtprocent. Efter lidt bryst kørte vi en single arm machine lateral raise, hvor jeg igen lige skulle prøve at teste min styrke i dag, men det blev sgu lidt for tungt. Og som et tip til at træne sin sideskulder en lille smule bedre i en øvelse som den her, det er at dreje sig selv en lille smule ind i den arbejdende side. Og så husk at fokusere på microloading, hvis det er, du gerne vil undgå at ramme et plateau. Til lats kører vi den her plate maskine, som faktisk er rigtig god, fordi som man kan lægge mærke til, så er vægtarmen omkring vandret, når man er i det forlængede stadie. Og så aftager den, når man kommer ned mod forkortet stadie, fordi den eksterne momentarm bliver kortere. Og det gør, at man nemmere kan opnå de her langsomhastighedskontraktioner, fordi vi har en modstandsprofil, der passer nogenlunde til vores styrkeprofil. Og så slutter vi træningen af med nogle T-bar rows og nogle wrist curls. Skal vi lige se, hvad man hælder ind til gains. Der er super. Jeg skulle gang i Aalborg, når der er kamp. Okay, hvad foregår der her? Skyller ansigt. Skinmaxing. Skinmaxing. Okay, så planen er nu det, at vi laver noget mad, og så får vi lige svaret på nogle spørgsmål, der er kommet på Instagram. Du skal nok lige lege det. Jeg er ikke særlig kulinarisk giftet, men jeg ved, at hakkekylling, den starter her i. Så når det er svitset alt det der, så er du selvfølgelig i gang med, og det er sgu ikke engang ris, vi skal have de der ægnudler. Ikke nudler. Virkelig godt, virkelig crazy makro, mega højt protein. Ja. Okay, vi kommer til at have protein max i det her måltid. Og så igen, husk frosne grøntsager, det er sindssygt, det er undervurderet. Rigtig mange af dem. Og så herover i, der nok, tror jeg, man skal nok bare tage det derefter, man har lavet kyllingen. Og så laver vi ægnudlen hernede i, og så kommer de herover i, når det er færdigt. Og så smager det fucking godt. Jeg ved, der kom et spørgsmål med, hvordan man approacher en tøs i fitness. Ja, det gider jeg ikke svare. Så der er meget med den her snak omkring deadstopping, så vi har fået et spørgsmål, der hedder, hvad vores take-up på det. Jeg ved, du kører lidt mere deadstopping, end jeg gør. Så jeg vil faktisk gerne lige høre dit take først. Jeg gør det primært i øvelser, hvor det er, at man kan sige, at jeg gerne vil have energien med igen, fordi jeg føler, at hvis jeg kommer ned i deadstop, så har jeg rigtig meget mulighed for at køre utrolig meget mere eksplosivt, end hvis jeg ikke deadstoppede. Man kan sige, at køre med sådan et X-tempo, kalder man det eksplosivt, så føler jeg i hvert fald, at jeg kan manipulere i højere grad med modstandsprofilen af øvelsen. Og det gør jeg så i de øvelser, hvor jeg synes, det giver mening i forhold til, hvad det er, jeg prøver at bias ud af en øvelse. Så det handler rigtig meget om selve øvelsen i forhold til, hvad jeg prøver at få ud af den i forhold til med deadstop. Ja. Men der er selvfølgelig et argument, der skulle have lavet i forhold til at sige, at det måske er lidt ringere i forhold til, hvad kan man sige, rekruttering. Ja, jamen jeg ved, der er jo nogen, der snakker omkring, at det vil være godt, fordi hvis du undgår lidt af den ekscentriske, så kan det være, at du akkumulerer mere fatigue, men det er lidt et dårligt argument i og med, at den ekscentriske fase netop ikke opnår så høj rekruttering, så det er heller ikke den fase, der kommer til at skabe for meget fatigue, især hvis du vil lade være med at holde den for lang i hvert fald. Så på den måde, så gør det ikke en stor forskel, og i sidste ende, så er det jo stadig mekanisk spænding, der er det vigtigste for at stimulere muskelvækst. Der er en, der spørger ind til mekanisk spænding, hvis der man skal forklare det på en simpel måde. Jeg løber lige op og ned imens. Okay, så mekanisk spænding, det er egentlig det, der sådan stimulerer muskelvækst. Så selvom jeg bare gør det her med armen lige nu, så vil min biceps for eksempel opleve en grad af mekanisk spænding, men det kommer ikke til at være en høj grad af mekanisk spænding, fordi bevægelsen går meget hurtigt. Så det, man skal kigge på i henhold til styrketræning, det er, at vi gerne vil opnå en høj grad af mekanisk spænding. Og det gør vi, når det er, at bevægelsen går meget langsomt. Når det er, at vi har de her ufrivillige langsomhastighedskontraktioner, så kan vi sige, at vi oplever en høj grad af mekanisk spænding, så det er sådan
en form for indre trækkraft. Husk det. Sorry. Nej, jeg mener bare om det. En slags indre trækkraft inde i musklen, og når vi oplever en høj nok grad mekanisk spænding, så er der noget, der hedder mekanoreceptorer inde i de enkelte muskelfibre, som detekter den her trækkraft, som egentlig ender med at skulle elevere vores proteinsyntese, og på den måde så får vi nyt kontraktilt væv, og derved større eller mere muskelmasse. Processen, hvorved det forekommer, kan man sige, i forhold til de der mekanoreceptorer, altså mekanotransduktion. Altså når man kommer hjem til gains-professoren, så får man satme også gains. Ja. Det er ikke for sjov, at du hedder det. Hold da kæft, mand. Altså det her, det er jo over 3 kilo mad, er det ikke? Jo, det er det. Tror jeg, det er. Det er over 3 kilo mad. Hvis man har prøvet sådan en stadionplattepølse før, så skulle man prøve at komme herud for. Kæft, det dufter godt, mand. Altså det er sindssygt så meget jeg craver det lige nu. Det er så crazy at bruge så tæt på stadion. Men det er jo lige meget, det er ikke engang værd at komme ind og se, fordi OB de taber vist alligevel. Håber ikke, der er for mange OB-fans, der ser den her video. Okay, kan jeg spise så meget? Det tror jeg godt. Du skal heller ikke spille. Vand. Hvis vi lige skal tage et spørgsmål. Kan der har spurgt om, kan stress være en afgørende faktor for, at man laver progressive overload? Og ja, det kan det sgu godt. Hvis man er stresset, så kan man ikke yde det samme, men jeg tænker, at du kan komme med den lidt mere nørdede forklaring. Så stress, langvarig stress, den er ikke så god, fordi den går helt op i hypotalamus. Hypotalamus, det kommer til at gå ned og bare påvirke en masse træls hormoner. Jeg kan ikke lige huske, om det er neuro- eller adenohypofyse, men kortisol kommer i hvert fald til at blive rigtig træls, det er adenohypofyse. Kortisolen, der stiger kronisk, det er et problem. Kronisk stress, det er et problem. Akutvarig stress op til en eksamen og sådan noget, det er fair, det skal man næsten kunne. Men langvarig stress, det har den super nederen effekt, at man kan sige, at kortisol på rigtig meget væv er katabolsk. Det vil gerne nedbryde nogle af de her større substrater, som muskelmasse og sådan nogle ting i forhold til at udvinde energi fra det. Og udvinde muskelmasse for at få energi, det er lidt det modsatte, det vi prøver på, når vi prøver at opbygge muskelmasse for at se større ud. Det er ikke så godt. Jeg ved sgu ikke engang, om I kan høre mig. Så langvarig kortisol i henhold til at nedbryde muskelmasse, det er ret træls, og man kan sige, at det har også bare generelt en dårlig effekt i forhold til at få os til at restituere sindssygt godt. Så man kan sige, at effekten på den arbejdskapacitet, du har, den vil falde, men nok også bare direkte en negativ effekt på de gevinster, du kommer til at hente fra din træning. Det kommer nok til at være negativt. Eller i hvert fald mindre, end hvis det var. Okay, vi laver lige en MTV Crib video, hvor vi i dag skal se gains-professorens bolig. Altså, det kan godt være, det er småt, men til dem, der ikke ved det, så inden jeg flyttede i min nye lejlighed her for en 1,5 måneds tid siden, så boede jeg i noget, der var endnu mindre end det her. Så kan I godt forestille jer, hvorfor jeg gad at lave YouTube. Okay, den ser altså også tung ud, den der. Skal man spørge, den ikke brænder sammen? Okay. Den er meget hyggelig. Men det er et projekt. Ud til toilettet, det er det pæneste rum i hele lejligheden. Skal vi lige se. Det er sådan rimelig stort i forhold til resten af lejligheden. Men jeg synes også, det er rart at have et stort badeværelse. Soveværelset heroppe. Det bliver ikke sjovt, hvis man lige har drukket lidt for meget og skal op ad den her for at komme i seng. Men det tænker jeg, han har styr på. Han er en fornuftig mand. At du nok ikke kommer alt for stiv hjem og er lidt fornuftig med den trappe. Eller altså, det er jo ikke en trappe, det er jo egentlig en stige, men... Jeg tror faktisk, det var ved at gå galt eller noget. Der er så mange ting i den der. Det er en motherfucking lille lejlighed, det her. Men det er sgu hyggeligt nok, og så kommer der til at være storskærm der hjemmebygger op. Ja, det bliver godt. Jeg har egentlig tit tænkt på, når du filmer videoer her, så går du så samtidig, eller... Ja, jeg gør så. Gør du det? Ja, jeg gør. Jeg har tit tænkt over det, fordi jeg synes, det ligner lidt, du går, altså når du snakker, men det er lidt svært at se. Det er ret fedt, ikke? Men prøv lige at tænke, hvor mange tusind visninger, der er kommet lige præcis herfra. Det er ret godt. Det er altså crazy. Det bliver bare en ny settings nu. Nu står jeg. Altså, jeg predicted faktisk inden kampen, at Aalborg de ville tabe, så nu kan OB-fans ikke blive sure på mig. Jeg kan ikke sige noget. Jeg bor i Aalborg. Jeg kan ikke udtale noget. Jeg er i gang med overhælde 2 sekunder. Så du kører bare. Jeg er bare lige i gang med overhælde. Jamen, jeg tænker, at vi skal bare til at takke af, som man siger heroppe i Aalborg. Okay, men, det var da noget af en fordom. Vi har flyttet i dag. Vi har trænet i dag. Det har været pisse hyggeligt. Vi har fået spist noget rigtig godt mad.
365 er altid billigt. Det er super fedt. Nu kommer I til at se nogle videoer fra den 4. lokation på 1 år for mig i baggrunden, hvis du følger med på TikTok. Det bliver spændende. Ja, du har flyttet en del rundt på det sidste. Fucking meget rundt. Jeg hader at flytte, men... Jeg skal aldrig flytte igen. Nej, det forstår jeg godt. Ja. Det er godt, du får en god base snart, hvor du kan filme med content i. Men jeg tænker lidt, hvis folk de gerne vil se mere, så husk lige at like og kommentere. Fordi at, det tager sgu lige lidt længere tid end en TikTok-video at lave sådan noget YouTube her. Der er lidt mere tid, man skal investere i det. Men ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I har set med. Og